Velkommen til den første udgave af Juristens Hjørne. Denne gang der skal det handle om ejerskifteforsikringer. Er det overhovedet nødvendigt? Er det penge ud af vinduet? Eller er det noget, man bør investere i? Det vil vores husadvokat Anders Kvistgaard give et par bud på. Velkommen til. Nå, Anders, ejerskifteforsikringer. Ja, en ejerskifteforsikring skal sikre dig som køber imod de fejl og mangler, der eventuelt måtte være i det drømmehus, som du køber, og som ikke er synlige på det tidspunkt, hvor du køber det, og som ikke står i tilstandsrapporten. Hvis en mangel står i tilstandsrapporten, så vil den ikke være dækket af ejerskifteforsikring. Så det vil sige, jo flere fejl og mangler, der står, jo mindre vil en ejerskifteforsikring så dække. Så man skal være opmærksom på de ting, der står i tilstandsrapporten, de vil ikke være dækket af en ejerskifteforsikring. Og det er lidt det, der kan virke sådan paradoksalt, og der vil hun godt tænke mig at få sådan dit med juraøjne på, at jo mere der står i en tilstandsrapport, så kunne man jo egentlig argumentere for at sige, jo mere er der grund til at rent faktisk tegne en ejerskifteforsikring, fordi der er så med mange ting galt. Omvendt så er det jo så også lige præcis der, hvor der er rigtig mange ting, der så ikke bliver dækket. Altså man kunne friste til at sige, jo mere ren tilstandsrapporten er, jo højere grund er der måske til at tegne en ejerskifteforsikring. Omvendt, så må der åbenbart ikke være ret meget galt med huset. Kan du følge det skisma? Hvad gør det, man? Det kan jeg sagtens følge. Det er jo klart også det, at der må man jo selvfølgelig, der kan jeg give et par gode råd til det, kan man sige. Hvis du har en tilstandsrapport foran dig, i gang med at kigge på et hus nu, hvor der er mange forhold på tilstandsrapporten, jamen de vil jo ikke være dækket af en ejerskifteforsikring. Men der vil jo altid være en række ting, som i hvert fald mange gange ikke står der, som så vil være omfattet. Og man skal også være opmærksom på, at fordi et forhold er beskrevet i en tilstandsrapport, så kan det jo godt være, at i virkeligheden, at der ligger en endnu mere, at der ligger en skjult mangel nede under det. Altså der er nogle flere lag i det her også, ikke? Og det er jo ikke det, man skal læse ud af en tilstandsrapport. At hvis der er en K3'er op i loftrummet for eksempel, så dækker forsikringen slet ikke noget op i loftrummet. Så det er jo også vigtigt lige at være styr på, hvad er det reelt for det forhold, der er beskrevet. Men altså, som udgangspunkt har du jo ret et eller andet sted hen ad vejen, at jo mere der står i en tilstandsrapport, jo mindre vil en ejerskifteforsikring dække. Har du omvendt en tilstandsrapport, hvor der ikke står noget som helst, så vil du have en relativt høj dækning. Og så har man jo også en husforsikring, så dem vil jo vel også dække. Hvordan skal man lige, hvad er sådan hovedforskellen mellem de to? Det er rigtigt. Du har også en husforsikring, for det skal du rent faktisk have. Du skal ikke have en husforsikring, du skal have en brandforsikring, men alle har jo i dag en husforsikring. Jamen husforsikringens formål er at dække ved pludselig opståede skader. Og det kan være mange forskellige ting, men det som husforsikring under ingen omstændigheder dækker, det er, at den dækker skader, som var til stede inden at I overtog huset. Det dækker husforsikringen ikke, og det er jo det, ejerskifteforsikringen dækker. Altså ting, som reelt set var galt med huset, men som man ikke kunne se på det tidspunkt, da man overtog huset. Normalt så den, man hører mest om, det er en 10-årig ejerskifteforsikring. Hvad kan du ellers nævne som med din advokaterfaring? Hvilke andre typer findes, og er der noget, der er bedre end andet? Og grundlæggende kan man så sige, at når man indførte reglerne omkring ejerskifteforsikring og hele det her med at lave en tilstandsrapport og en el-rapport, sådan, så man kunne tilbyde de her ejerskifteforsikringer, der står det jo i loven, at man forsikringsselskaber skal tilbyde en 5-årig ejerskifteforsikring med en standarddækning, med en selvrisiko på maks 50.000 i alt, og 5.000 per gang. Men så er der jo kommet en masse forskellige andre muligheder. Så der findes jo en 5-årig standarddækning, eller en 10-årig standarddækning. Så er der visse forsikringsselskaber, som bygger deres egne ekstra ting oveni, i form af det, som nogen kalder for en udvidet ejerskifteforsikring, hvilket dækker i sagens natur, at den dækker noget mere. For eksempel så går den udgangspunkt der for en almindelig ejerskifteforsikring, at den dækker selve huset og hele vejen rundt. Alt, hvad der er uden omkring huset, det er ikke omfattet. Det er det, du får med den udvidede, hvor den for eksempel også dækker ulovlig kloak og forurening videre. Så der kan være nogle fordele i at tage noget ekstra dækning den vej rundt, men det kan jo være svært at overskue, hvad det helt præcis er, man får. I den forbindelse findes der sådan et husmandsjuraråd, der siger noget i retning af, at hvis man har en på 10 år, så efter 5 år, så udløstes der et eller andet med, nu bliver det sværere, og nu skal man gøre noget ekstra for at løfte bevisbyrden i den sidste halvdel af de 10 år. Er det en vandrehistorie, eller har det noget på sig? Det er en vandrehistorie, at de 5 år er magisk. Hvis du har en 10-årig standard ejerskifteforsikring eller udvidet, så er der ikke noget magisk, der sker efter det 5. år. Det, der er i det, der er jo længere tid, der går. Altså vil du anmelde en skade på det 9. år, så kan det jo selvfølgelig være noget vanskeligere at bevise, end hvis det er efter det første år. Simpelthen fordi der kan være en periode, hvor at du kan have gjort noget som husejer, ikke forhindret en skade i at opstå yderligere, eller
du har gjort et eller andet. Altså, vi ser jo meget med skimmelsvamp og så videre også, at det er meget adfærdsbestemt nogle gange også, ikke? Hvis man ikke får luftet ordentligt ud med videre. Så det bliver jo sværere, kan man sige, at aktivere en ejerskifteforsikring, jo længere tid der går. Men der er ikke noget magisk, der indtræder efter det femte år. Efter halvdelen af perioden? Nej, det er der ikke. Hvis nu, at det ikke står i tilstandsrapporten, er man så, så at sige, home free, så vil ejerskifteforsikringen altid dække, eller kan forsikringsselskabet komme og så sige, det der er så alvorligt, at det burde simpelthen have stået i tilstandsrapporten. Det kan ikke passe. De spørgsmål er godt, fordi svaret er nej. Hvis forsikringsselskabet mener, at tilstandsrapporten ikke er korrekt lavet, så må forsikringsselskaberne jo tage fat på den, der har lavet rapporten. Men det er sådan set, som husejer, der er fuldstændig underordnet. Men en anden ting, der er vigtig, som de spørgsmål egentlig også tager fat i, det er, har du en ren tilstandsrapport, så er der nogle ting, du lige skal være opmærksom på derudover. Der er bagerst i tilstandsrapporten et meget, meget centralt sted også, hvor der er nogle sælgeroplysninger også. Det vil sige, at der er mulighed for at sælge, som trods alt har boet i ejendommen i et stykke tid formentlig, skal oplyse nogle yderligere ting også. Det er vigtigt at være opmærksom på, de oplysninger, de kan også ligesom gøre, at forsikringsselskabet ikke bliver dækket, fordi det er blevet oplyst af sælger. At der for eksempel har været masser af opstigende grundvand i kælderen, eller noget i den stil. Der har generelt været store fugtproblemer i soveværelset, eller noget andet. Så det skal man lige være opmærksom på. Derudover, men hvis ikke det står noteret nogle steder? Så er der ikke noget, men så skal man igen lige en tur over i købsaftalen, som er fundamentet for hele handlen. Hvis der står et eller andet der, det sker nogle gange, at køber, at sælger skriver, får formaleren til at skrive, at man har konstateret nogle ting i forbindelse med soveværelset eller et eller andet andet, altså hvor sælger reelt oplyser om nogle problemer. Det vil selvfølgelig også kunne ramme dig som køber efterfølgende. Men udgangspunktet er, rent tilstandsrapport, ikke nogen ting under sælgeroplysninger, og fremgår der, står der heller ikke noget i købsaftalen, jamen så er det altså noget, der skal dækkes. Vil du som advokat, sådan helt grundlæggende, helt generelt, vil du simpelthen råde folk til at hver gang tegne en ejerskifteforsikring? Kan man sætte det så simpelt op? Ja, det er jo nemt at anbefale. Altså, forsikringer er jo noget sjovt noget, fordi forsikringer, det er jo altid ærgerligt, når man bagefter står og har brugt mange penge på en forsikring, og har ikke brugt den. Men ja, det vil jeg anbefale. Og det vil jeg alene af den årsag, at det, man jo så kunne overveje, det var ikke at tegne en 10-årig eller gå i en udvidet forsikring, men tegne en standarddækning. Fordi der er reglerne jo sådan, at det er sælger, der betaler halvdelen. Og som man siger, så får man trods alt nogle penge med på vejen. Så man kan sige, der kan man få relativt få penge tegne en standarddækning i 5 år. Og jeg ser jo og konstaterer, at de bliver brugt. Jeg tror ikke, de helt nyeste tal er noget anderledes end dem, jeg så for ikke så lang tid siden, som sagde, at generelt så udbetaler forsikringsselskaberne totalt set mere, end de får ind i samlede præmier på ejerskifteforsikringer. Så det vidner jo også noget om, at de bliver brugt. Og det går lidt i modsat retning af den følelse, man ofte kan have, også med de historier, vi nævner i medierne osv., at man har lidt indtryk af, at det er saftsusme svært overhovedet at få egentlig noget udbetalt på sin ejerskifteforsikring. Og det tror jeg, der er rigtig mange, der føler sådan. Det er også det, jeg oplever, når folk ringer til mig. Men det er i hvert fald ikke det, vi kan konstatere, når vi kigger på tallene for forsikring og pension for eksempel. Det er, der bliver udbetalt. Men det, som jeg oplever, mange er utilfredse med, og hvor folk vælger at kontakte mig, for man kan spørge i reelt set, kan man bruge en advokat for at køre sin sag? Nej, det behøver man ikke. Men dem, der kontakter mig, er typisk ikke helt tilfredse med det, de får udbetalt. Så man skal selvfølgelig være klar på, at man ikke bare får udskiftet nyt, eller gammelt med nyt, men du vil typisk må tage og ikke kunne få helt nøjagtigt det, du gerne vil. Og det er jo typisk det, som folk er lidt utilfredse med. Har du et eksempel, hvor at her ville det have været skidt, hvis ikke man havde en ejerskifteforsikring, eller måske nogen, der ligefrem ikke havde det, og kom ud for noget ubehageligt? Nå, man kan sige, jeg har da flere konkrete eksempler, men jeg har også konkrete eksempler, hvor at der har været problemer, for eksempel helt konkret med en sag, jeg har siddet med for nyligt også, hvor at det fremgik også, at der var lagt dræn omkring hele ejendommen. Det viste sig så, at det var der ikke, og det var sådan set også en mangel. Det var der ikke, og den gik ejerskifteforsikringen og dækket, og der er så efterfølgelse vist sig en del problemer med kloakken også. Det er også noget, som forsikringen går ind og dækker. Og der kan man så sige, jeg tror da, at den pågældende, han er glad for, at han valgte at tegne ejerskifteforsikringen, for ellers så ville det jo økonomisk set have kæmpestore konsekvenser. Er der her til sidst en række gode råd, du kan give sådan konkrete råd omkring det her emne? Jeg tror, at det er selvfølgelig vigtigt at gøre sig klart, hvad er det for en ejendom, man køber? Er det et gør-det-selv-projekt, hvor man skal i gang med hammeren fra ende til anden og rive alt ud? Så kunne man måske overveje at spare en lille smule i forhold til at måske bare at tage en standarddækning i 5 år. Mere fordi man kommer ligesom til at få
kigget hele ejendommen igennem og få skrællet vægge ned med videre, så behøver man måske ikke vælge den store model. Et andet råd kunne være at prøve at lade være med at samle forsikringer. Det er nærmest et håbløst projekt fra starten af, fordi forsikringsselskaberne laver de her produkter lidt forskelligt. Så hvis du bruger Gensid, eller du bruger Tryg, eller du bruger Top Danmark, så skruer de altså de her forsikringer lidt forskelligt sammen. Det er funderet omkring udgangspunktet, hvad loven siger, men man har bygget noget mere på. Så mange oplever simpelthen, at det er meget, meget vanskeligt at se sig ud af det. Så pas på med det. Den sidste ting, det tredje råd, det er sådan set måske virkelig to ting, men det er først og fremmest, hvis I skal kigge på noget i forhold til forsikringer, så kig på eventuelt forbehold. Har forsikringsselskabet taget nogle konkrete forbehold, ud over hvad der står i tilstandsrapporten? Det synes jeg er vigtigt at være opmærksom på. Det er en central ting, som reelt set giver mening for jer derude. Og derudover, så en sidste ting, det er, prøv så vidt muligt at tegne et samme selskab. Det er et rigtig godt udgangspunkt, at hvis I tegner husforsikring og ejerskifteforsikring det samme sted, så er der en god chance for, at der ikke bliver problemer senere hen, hvis nu man bliver i tvivl om, hvad den her skade egentlig omfatter af, er det husforsikring eller ejerskifteforsikring. Her i Juristens Hjørne, der vil vi også meget gerne svare på jeres spørgsmål. Ja, vi vil sågar tage udgangspunkt i dem til et helt program, hvis de kan bære det. Men vi har fået et spørgsmål, og det er en folkepensionist, som har en gammel skattegæld, men også har fået nogle sagsomkostninger fra en retssag på nakken. Det han egentlig spørger om, det er, om de her sagsomkostninger kunne betyde, at han ikke kan blive gældsaneret. Hvad kan man sige om det? Jamen, man kan sige sådan helt generelt omkring gældsanering, at det er, der er jo ikke nogen eksakt formel på, hvornår kan man få gældsanering, og hvornår man ikke kan. Hvis vi bare lige hurtigt skal sige, at gældsanering går sådan set ud på, at man får saneret sin gæld, så det vil sige, at man får gælden reelt set fjernet. Svaret på hans spørgsmål er, at jamen, jeg kan ikke afvise, at han godt vil kunne blive gældsaneret, men det er klart, nogle af de ting, som det er jo sidste ende en skifteretsdommer, der skal tage stilling til det, det vil sige en dommer, der skal tage stilling til, om der kan blive gældsaneret eller ej. Og generelt er man ikke så glad for skattegæld, og man er heller ikke så glad for omkostninger af gæld, der er blevet oparbejdet på baggrund af noget strafbart. Og det må man sige, det er jo det, der er tale om her. Så omvendt er han folkepensionist, og det er plus, fordi folkepensionister, der vil man vurdere på, at han har begrænset tid tilbage, og hans indtægt er formentlig rimelig stabil nu indtil den dag, han går bort. Så det vil være plus. Så mit svar vil være, at jeg kan ikke afvise det, men det er vanskeligt. Men et råd til dig derude, det vil være, at du måske prøver at tage en snak med skat, om I kunne finde en eller anden form for løsning, inden du bevæger dig ud i at starte en gældsaneringssag op. Og starte en gældsaneringssag er ret enkelt. Du går blot ind på domstol.dk, og så udfylder du sådan et ansøgningsskema, og så får sendt den til den lokale skifteret. Men inden du gør det, vil jeg anbefale dig, at du forsøger at tage en snak med skat om man kan få en eller anden dekort, hvilket bare er en betegnelse for, at man får fjernet noget af gælden, får den nedskrevet, for så tror jeg, du vil have langt større mulighed for at komme igennem med en gældsanering. Så det er måske det, der er kodet også til andre, der sidder derude med gældsanering, det er, at har man tankerne om at starte en gældsanering op, så måske få kigget på noget af den gæld, der er, og man kan planlægge det lidt og få fjernet noget, inden man starter en sag op. Og der kan man jo henvende sig til en advokat, men der findes i øvrigt også rigtig mange gældsrådgivningscentre, hvor man kan få gratis rådgivning omkring gældsanering også. Det var så tæt, du kunne komme på det i den her forbindelse. Husk som sagt, send os dit spørgsmål, enten i kommentar til den artikel, hvor du har fundet indslag her. Og hvis du ønsker at være anonym, så kan du også sende os en mail. Vi skal nok vise mailen, eller så se i artiklen. Det var Juristens Hjørne for den her gang. Vi ses snart igen.